Her vi er ved at mæske en almindelig pale ale. Den bliver meget pale, for at sige det sådan. Der er faktisk kun brugt noget pale malt, jeg havde liggende, og noget pilsnermalt. Og den skal bare have lov at være helt sådan stille og rolig og enkelt. Ikke noget voldsomt her. Jeg skal lige have rørt lidt mere i mæsken. Den står her ved at mæske ved en 68-69 grader. Det godt have lidt sødme i den, men også godt være frisk og let drikkelig. Den får noget Amarillo-humle, og så gæsten med en Saf Ale nummer 4. En almindelig, ikke for sprudlende gær, der ikke giver alt for meget smag, men altså heller ikke er uden evner. Og god populær øl bliver det her, tror jeg. Og så er der også meningen, at den skal være den bedre halvdel til min oatmeal stout, så man kan lave en tredjedel til en 2/3 blanding, så man får en god porter ud af det. Og det er det nyeste her fra Tits Bryghus.